En træfilm, ikke? Prøv lige ind i kameraet. Den filmer. Okay, den filmer, Laura. Filmer den? Okay. Hej til mig. Marco! Laura, vi kører. Kenneth kører. Marco følger med. Og Bo og Jeppe, de hænger bagpå. Og der kommer bil med. Nej, det lukker! Der kommer bil bagved. Vi har ikke Marco med. Marco er væk. Shit, mand. Drej lige så stille. Og der kommer bus bagved. Oh my god. Kenneth, langsommere. Marco, han er ved at blive kørt ned af en bus. Ej, der kommer en bus nu. Ind til spar. Ind til spar. Ja, tak. Du kan komme op der, eller hvad? Jo, de er med. Bare vent, bare sig, vi vender. Vi vender! Det ved jeg heller ikke. Han bakker garanteret over jer. Hej Marco! Eller vi kan fandme godt klare os ind til McD sådan her. Kan vi klare hen til McD? Ja, ro til til McD. Kenneth, han vil hen til McD! Ej, ikke sådan her, det er altså for fint. Det er ikke altid fint til vand. Sidder de bagpå, eller hvad? Ja, de sidder der. Jeg sidder bare og tænker. What the fuck? Det er da ikke så mange biler. Ej, for satan. Hvis det her havde været en almindelig skoledag, så havde vi bare fået testet her. Hvor hurtigt kører du? Hvor hurtigt kommer du op og køre? Det var bare 30. Nice. Ikke så hurtigt, Kenneth! Ikke så hurtigt, siger de. Marco, han er lige bag ved os. Hey, man kan zoome på det her. Der kommer han. Hvem? Nå. Ja. Hvad så, Kenneth? En kommentar? Det ser godt ud, dog. Sidder du godt, Laura? Det ser skide godt. Det var lidt hårdt lige der. Ej, jeg laver, vi skal altså ikke have det i krydset. Hvor vil ikke have det i krydset? Det bliver vi sgu da nødt til. Det bliver vi nødt til, siger Kenneth. Nej, Kenneth, du lyver. Jeg får så meget sne i øjnene. Hvordan er vejret? Det sneer. Er I glade? Der er vi. Au, wow. Der er rødt! Nej. Jeg håber kun ikke, der er nogen, der siger noget. Fuck. Statusopdatering. Har I det godt? Hvad? Jeg tager sgu det. Woohoo! Hej, Marco. Ej, vi kan. Nej, du tabte en kælk! Du tabte en kælke, Marco! Marco, din kælke! Kælke, Marco. Den i krydset! Nej, det er rigtigt. Der var 2. Så skal jeg tilbage. Det er langt. Lige så stille, Kenneth. Okay, Jeg kan jo ikke køre stille, når jeg skal starte op, du. Jeg går lige over efter kælk. Okay! Ej, hvor folk de kigger. Der er bare ikke. Nej. Vi kører bare på sporet. Ja. Thanks.
Vi kan ind over Statoil. Lige så stille, Kenneth. Der er en stolgænger i vejen. Det skulle ikke være herude midt på vejen. Laura, jeg rammer ikke taget vel med bagagerummet. Ej, langt fra. Wow. De vil flyve op. Nej, ind! Vi skal bare lige få købt kit. Skal vi tage drive ind? Nej, det kan vi ikke gøre det. Nej, det vil jeg altså Ej, ikke vi skal ind og have varm kakao. Ja, vi skal ind og have kakao. Fantastisk kørt af Kenneth Gad. Og fantastisk hængt det af Bo og Jeppe. Kæft, det ser godt ud. Og så lige lidt stille. Var turen god? Mange kilometer, det er kørt. Så det er fedt, I har gjort det så langt. Det er på alle